alle sammen. Velkommen til den her video. Og i dag så skal vi simpelthen spille noget helt nyt på den her kanal. Og det er simpelthen Roblox. Er det ikke vildt? Så okay, musikken er måske lidt for stor, men som vi kan se, så har jeg været sådan lidt i gang. Ja. Nej, så starter vi bare. Ja. Hvad der sket med mig, altså? Ej, nej, altså. I hvert fald, hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi simpelthen spille noget, som jeg har sagt. Ja. Yeah. Og det eneste, som jeg sådan har lavet indtil videre, det er badeværelset, okay? Sig mig, hvor mange penge har jeg egentlig? 258. Ja. Det vil jeg da gerne. Altså, nu skal vi til party. Nu skal vi til party. Det her, det er i hvert fald Bloxburg, som I så i starten. Og ja, hvis der er nogen af jer, der gerne vil spille det, så koster det altså 25 Robuxes. Jeg har brugt Robuxes. Ja, okay, ja. Jeg har brugt Robuxes, okay, på det spil. Sig mig. Jeg tror, det er langt væk. Okay, sådan der. Hej, lille ven. Hello, little friend. Hvad er det her? Hello? Er det dig, der bor her? Nå, det er dig, der bor her. Må jeg komme ind? Okay, meget flot. Ja. Så, hvad laver du? Okay, vi ses. Jeg vil hellere være herovre. Så. Det er også en lille ven. Ah! Hun har allerede blokket mig. My home. Go to my home, ninja. Jeg synes, den loader ret meget. Sig til, hvis der er lag. Lag. Læg. Ja, vil jeg gerne. Altså, bare er der lige skulle til at loade igen. Se, hvis, skriv ned i kommentarfeltet, hvis der er lag, okay? Så skal jeg nok lade være. Ja, okay. Jeg kan heller ikke selv se det. Men skriv ned i kommentarfeltet, hvis der er lag. Det er et chok. Selv. Banke, banke på. Hvem der?
Det er flot. Sig mig, er der nogen hjemme, nu når det lyder sådan? Ser vi meget flot. Sig mig, hallo? Ej, det ser smukt ud. Ah, det ser smukt ud. Hvordan får man det arbejde? Okay, det skal jeg nok ikke trykke på. Hvad er det? Og vi kan lave en familie her. For en party. Oh no. Det er hele... Det bliver alle players i hele spillet. Og... Option. Nej, igen. Work. Go to work. Der. Okay. Hvad er det letteste at arbejde med? Jeg tror, jeg tager det der. Er der nogen, der sover? I chatten på? Okay, det kan jeg nok ikke se på mit webcam. Tror jeg. Jeg tror ikke. Sig mig, bliver I ved med at spole frem og tilbage, eller hvad? Det lyder sådan. Ja. Okay. Han der. Hvad er det? Tomato sauce. A tomato sauce. Var det det rigtige? Det ved jeg ikke rigtigt. Cheese. Donda. Det var det rigtige. Der. Yes. Done. Hvad er det for en lyd? Hvad er det? Pepperoni! Det er pepperoni! Selvfølgelig er det pepperoni! Hvad skulle det ellers være? Pepperoni! Det kan da kun være pepperoni, det der. Nå, det lyder, når det er, de kommer derind. Den. Ej, det ser helt spooky ud. Nå, det er, jeg drejer hovedet. Det er som om, det bare... Hvad sker der? Okay. Jeg tror, jeg bliver nødt til at gå ud. Og så går jeg ind igen. Så. Blue Diamond. Åh, du er bare så flot.
Hvad ønsker du? Okay. Okay. Og ved den her vej ud i haven, bam bam bam, til de to smukke planter, som står bare midt i det hele. Hun lugter. Jeg lugter helt herovre. Oh my god. Build mode. Hvad er det for en lyd? Jeg synes... Inventory. Okay. Baby and kids. Okay. Ikke når jeg får børn. Måske det for højt. Sådan der. Wow, en sandkasse. Seriøst, så har jeg ikke engang råd til et ordentligt fjernsyn, altså. Det er åndssvagt, altså. Sig mig, har jeg sådan en ringklokke, eller hvad? Rik! Der er nogen, der skulle sige til mig, at jeg ikke havde en ringklokke, for ellers ville jeg købe med det samme, jo. Så tror jeg altså heller ikke, vi kan købe mere. Så var det en ringklok, vi har købt. Ding, ding. Flot hus. Starving. Det er det der hus, det der. Du må ikke se mig. Det er lige væk. Walk! Go to walk! Hvad kan man arbejde med her? Hvis det er noget, jeg ikke gider, så gider jeg ikke. Ej, det giver også meget god mening, ikke? Ej, det ser helt klamt ud, altså. Hvad er det for noget? Okay. Du vil gerne... Okay. Nå, det er for søren. Jeg vil gerne se det der hår. Hvad er det der?
Det er meget svært at se. Nej, det er det, det er det. Og så skal det være lidt sort. Hey! Det hår kan vi godt finde. Og så skulle det være sort. Yay! Okay, ja, okay. Det der. Nej, jeg synes. Yay! Kan det bare være blot, så? Sådan der. Ja! Okay. Det der. Kunne det være sort? Looks fantastic! Så skal det være... Det der. Awesome! Det der. Hvorfor ser det så grimt ud? Det er nok bare mig. Den der. Yay! Vi tjener masser af penge nu. What? Okay, look at it. Yay! Det var alligevel ikke som... Håber ikke, der er noget Halloween på den, hvor jeg vil have. Ej, det mener du ikke vel? Ej, nej, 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 det skal... Ej, prøv at se, jeg er blevet helt beskidt. Det er den, du har. Hallo? Ej, mother the girl. Hallo, du har allerede den farve, du gerne vil have. Okay, så knokkede han. Vi er altså lige på arbejde nu, okay? Rafa... et eller andet GV. Prøv at se, du behøver slet ikke at komme herover. Det er den samme farve, du har haft hele tiden. Hun er nøgen, hende der. Hun er nøgen, hende der. Hun er nøgen! En nøgen dame, der kører på cykel. Motorcykel. Nej, det går ikke. Nej, det går ikke. Ej. Men du får den stadig, sådan der. Ja. Ses.
grøn. Endelig noget, der gerne vil have noget andet. Men det er bare ikke nogen andre farve. Grøn farve. Men det. Ej, seriøst, kan I ikke bede om noget andet end farver? Tak. Nej! Nej! Du skal male den mig. Åh oh, nej, nu er en nøje dame. Endelig noget andet end... Så skal du... Det er det der jo... Ja, ja, det er det. Med dem. Så tager vi dem lige. Nej! Det er julene. Det er ikke dig selv. Ja. Take... Grøn. Fatte. Jamen nu er jeg da glad igen. Jeg er da glad igen. Yay! Nej, tak. Jamen, hvad sker der? Hvad kan nok være? Hallo! Gider jeg ikke mere? Nej. Nej, det gider jeg ikke mere. Gider jeg overhovedet ikke mere? Nej. Chef! Chef! Ja, Alexander! Jeg gider ikke at arbejde mere. De åndssvage kunder siger altid, at det er noget værre rod. Men det er det, de beder om. Men det er ikke min skyld. Det er din butik, og det er dig, der bestemmer. Og jeg er givet op! Så, nu er vi gået op. Hey dig. Du kunne da godt lige... Sådan der. Du kunne da godt lige spise. Nom nom nom. Nom nom. Hvordan får vi egentlig sjov? Hvor laver vi sjov henne? Ah! Slap af! Jeg stjæler din bil. Hej. Jeg stjæler din motorcykel. Hej. Skal vi spørge om hun er single? Okay, jeg siger, What your name? What's your name? Uh,
Jeg tror ikke, hun tror, vi er... Åh, nej. Måske bad, kan jeg sige. Bye. Okay. Hvad er det? Ja, det hun sagde, at vi skulle kalde hende for. Nå, ej, hun sagde. Åh, nej. Hvorfor er hende der Sini hen? Hvem var det? Oh no! Hvor er hun? Hvor er det hende? Tror jeg hende? Vi skal i hvert fald i bed. Det kunne jeg se. Det kan jeg se. Nu skal vi lige i bed. Ej, det ser ulækkert ud, det der. Hvorfor er det sådan hænderne? Og så tager jeg bare der, bare der, der. Hvad er det? Okay. Hvordan får vi penge? Jeg har bare lyst til at købe penge. Sådan der. Bye. Så har jeg grobusses nok. Hvem er den der? Okay. Jeg vil bare gerne have noget fun. Altså sådan, så jeg kan købe alt, hvad jeg vil. Jeg kan jo for eksempel lige male min væg. Det kunne jeg da i mindste. Jeg kan godt lide at synge. Dun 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 dun. Jeg tror, de har taget inspirering fra Sims. Okay. Jeg elsker bare det, altså. I det soveværelse, der tænker jeg, at det skal være anden væg. Hvad skal det være? Det var blot. Jeg kunne det godt. Jeg kunne det sagtens. Hvad skulle det ellers være?
vil bare lige sige tusind tak, for I gad og så med på den her video. Og hvis I godt kunne lide den, så smid et like og abonner på vores kanal. Ja, ja, den hedder Walker Brothers. Ja, ja, ja. Og vi ses egentlig bare for den her video. Wahahaha. Ej.